Halløj. Velkommen til Porsche Podcast Porsche i hjertet på YouTube. Det er faktisk den første video, udover min lille introvideo, og min første video i dag her. Jeg håber at kunne lave en lille tirsdags video. Måske endda hver uge. Tirsdag er for mig en af de fedeste YouTube-dage, fordi det er den dag, hvor en af mine allerstørste helte, René Mammen, han laver sin køkkenfandango-video, og det kan jeg fandme godt lide at se. Det er virkelig godt YouTube-tv. Og så er det også den dag, hvor der kommer High on Cars podcast, som jeg virkelig også nyder at se. Udover alle de andre danske podcasts, som Gran Turismo laver, og Joachim laver, og alt muligt andet. Det er Lauke, Bilklubben. Jeg elsker det alt sammen, men tirsdag er lige en særlig fed dag. Men jeg synes faktisk, at hvis du ikke kender elforspot.com, så vil jeg bare lige slå et slag for, at i dag sendte de sagt med en fed mail ud, som jeg synes bare lige, at det var fedt at lave en lille video, en short video, skal jeg starte ud med. Fordi de har simpelthen sendt en mail ud til alle, der abonnerer på Elforspot, og den hedder Hans Metzger Special. Og det er jo fordi, at den 6-cylindrede boxer motor der, som er Hans, han designede for Porsche. Som de skriver, så har han jo faktisk formet Porsche i mere end 6 årtier. Og hans, og I kan godt se, at jeg sidder og læser op, ikke? Hans legacy design, som han brandede som Metzger-motorerne, fortsatte jo helt op til 2011. Og så laver de jo sådan en Metzger Special, hvor de så ud fra alle de biler, der er til salg på Elforspot, jo så vælger nogen ud, og sådan sender de jo egentlig en gang om ugen sådan en nyhedsmail med ting til salg på deres fede side. Og for eksempel så har vi jo en René Mammen 997 GT3 her, 2007, som jo er en helt absurd fed bil. Og den tænker jeg, den er fed lige at dykke ned i, fordi det man lige skal hæfte sig ved, det er en 119.000 euros bil. Det er en 997 generation 1 GT3 i den her sindssygt fede specielle farve Carrara White. Jeg tror at muligvis de mener Carrera hvid. Den er til salg ved Rørle Mobility i Tyskland. Den har sports kronepakke, den har keramiske bremser. Den er leveret til Germany først. Og den er jo bare den er bare fed. Den har en masse lækkert udstyr, fuld servicehistorie og manuel getribe, altså manuel gear. Jeg synes jo bare det er en Metzger klassiker af de allerfedeste. Den er hvid, ikke også, med sort interiør. Og de holder fast i Carrara Wise B9A farven der. Det er jo den her 415 hestes 3,6 liters GT3 motor, som er ægte fed. Og en anden bil, som jeg synes er lidt lækker, og som jeg virkelig også godt kan lide, det er jo Joachim Stenders yndling 996 GT3'eren. Og prøv lige at se det her totalt fede billede. Forhandlerne her er Animoya Garage. Det er ikke en forhandler, jeg har mødt særlig tit. Jeg kender dem faktisk ikke. Jeg vil lige tjekke dem lidt mere ud. Men det er jo en af kun 24 MK2'er bygget i 2004. Den er well optioned med, røde, Guards Red, eller Indis Rot. Sikkerhedsseler. Og prøv at se de billeder her, de har taget med farverne bagved. $260,000. Den er virkelig fed. Og igen, den kører den jo med den her 3,6 liters blok, hvor de sparker 483 hestekræfter ud i en bil, der jo stort set ikke har noget sikkerhedsforanstaltninger udover ABS, og det er altså
Det er altså en motherfucker, den kører med dobbelt turbo. Det er jo den baghjulstrukne dobbelt turbobil. Det er jo virkelig The Widowmaker, kan man kalde den. Ikke fordi den er... du er altså bare alene hjemme. Med der er ikke meget, der passer på dig. Kæmpe fedt chip. Og så... og Metzger-motoren er jo med i mange ting, inklusiv... den her, som jeg også lige synes, vi skal have med. Det er nemlig... skal vi lige vende den? Bummelumske. Ja, den en af de allermest ikoniske, ikke også? De 97 GT3 RS og en 4.0'eren, som jo bare er noget helt særligt. Jeg har aldrig prøvet en, men der er lavet 600 af dem. Og det var jo for at sige som, og det var jo den her motor, som ligesom skulle fejre inden af afslutningen på produktionen i 97'eren, og den ikoniske Metzger motor. Og det er jo egentlig Andy AP, Andreas Brünigers hold, der er gået bananas og leveret den ultimative bil. Regnes jo for at være den absolut ypperste af de 97'erne. Og det forstår man jo godt. Det forstår man jo fandme godt. Den her har kørt 49.000 kilometer og er igen i Carrara White. Og det er det nummer 452 ud af 600. Den er født med et lægtvægts lithium-ionbatteri. Den har PCCB, ikke også? Altså carbon-keramiske bremser, Sport Chrono-pakke, Club-Sport-pakke, frontaksel løft, altså så man kan løfte fronten, så man ikke knaller læben ud foran ind i kantsten og alt muligt andet pis. Og så har den hvide hjul og cruise control. Og jeg synes jo bare, det er lige... den har jo... det er en 500 hestes bil. Og I kan se, at jeg arbejder rigtig meget med lyssætningen i min nye podcast-studie her. Og jeg vil bare sige tak, fordi I lige kiggede med. Og jeg ved godt, jeg er ligesom i min podcast også en videoamatør. Jeg har været ude at investere i trådløse mikrofoner, som kommer på i næste afsnit. Og jeg er ved at booke kælderbesøg, snart ude ved en god ven, hvor der står noget andet her, som Metzger har været ved at rode med. Nemlig en af de meget få biler, som kan blære sig af at have en ægte whale-tail. Ja tak. Kig med lige om lidt. Tak fordi I kiggede med.